Hey venner, jeg afbryder lige hurtigt videoen med Vivomodas tilbud i dag i deres adventskalender. I dag så kan du finde deres tilbud i nyhedsbrevet, hvis du altså er tilmeldt. Hvis du er tilmeldt, så får du tilbuddet omkring kl. 12 i din indbakke, og så gælder tilbuddet 2 timer fremad. Så det var dejligt kort, og så synes jeg bare, at vi skal hoppe ind i videoen. Men så alle sammen, velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. I dag, der sidder sammen med Sofia igen. Og I kommer til at se på os hver søndag, heldig jer. Ja. Men i dag, der skal vi snakke om det her med, at man går jo altid og venter på, at julen går i gang, ikke? Man glæder sig altid til den 24. Så vi skal snakke lidt om, sådan, hvad man kan lave op til julen, altså hvad man kan lave i weekenderne eller noget. Og specielt også fordi, der er sikkert mange, der har fri i julen, ikke? Jo, lige præcis. Der er en masse helligdage, og så skal man ses med familie, og der er måske nogle gode arrangementer, man skal til. Men nu skal vi hurtigt se en vlog først. Vi har vlogget lidt fra vores yndlingssteder, som måske giver noget inspiration til, hvad man kan lave, imens man venter på julen, så se med. Nu sidder vi på Union Kitchen og har lige bestilt, så nu venter vi egentlig bare på maden. Og bagefter så tror jeg, at vi skal ud og kigge på noget julegave, shopping og sådan noget. Så vi snakkes ved senere. Nå, Sofia, nu har vi fået mad. Hvad har vi fået? Vi har fået vaffel, og så har vi fået med kylling. Og det smager sindssygt godt. Det er virkelig lækkert. Vi har heller ikke fået så meget morgenmad, så vi er mega sultne, så nu vil vi gerne lige spise. Fordi vi tænker, at vi lige vil tjekke det ud og se, om Camilla Frederikke også er der. Men jeg ved også, at der er kommet Becca nu til Danmark, så det vil vi lige nå at tjekke ud og sådan noget. Ej, de her er søde. Nå, hvad tænker du? Vi kunne jo tage sølv måske. Jeg synes, den mørke grøn er meget sjov, fordi at men altid tager sådan sølv eller sort. Ej, jamen lad os... Grøn er også lidt julet, ikke? Jo, lad os gå med den farve. Så venner, nu fik vi lige købt lidt, så... Ej, jeg dækker bare Sofia totalt. Så ses vi faktisk bare hjemme i sofaen. Fuck, det lyder forkert. Det lyder rigtig forkert. Nå, vi ses derhjemme. Det lyder hyggeligt. Ja, det lyder hyggeligt. Vi skal hjem og pakke gaver endnu. Nå, nu er vi jo tilbage i stuen, og vi fik jo shoppet lidt her fra den der butik, så vi kan pakke gaver ind, men det skal vi jo lige vente lidt med, ikke? Jeg skal i hvert fald lige have, de sidste gaver på plads. Ja, jeg er sådan den type, der faktisk køber det i sidste øjeblik. Er det rigtigt? Ja. Ej, shit! Jeg kan godt planlægge det op i hovedet, men så går jeg først ud og køber den til sidst. Ej, hvor sjovt. Men hvad plejer du egentlig sådan at lave op til julen? Jamen altså op til jul, så ses jeg selvfølgelig med min familie. Min mor og far, de bor tæt på Dyrehaven, så nogle gange så går vi tur derude. Det er virkelig, virkelig hyggeligt, og så kan man købe en kop varm kakao eller et eller andet. Ja. Og ellers så bor jeg sammen med min kæreste. Mm. Og så laver vi æbleskiver. Hjemmelavet? Nej. Okay, jeg tænkte også lidt, at vi gjorde. Men bare sidder derhjemme og ser en god film, og tænder nogle lys, og har dyner i sofaen. Og, jeg synes også, det er mega hyggeligt at tage på julemarkedet og sådan noget, ikke? Ja. Gør I nogensinde det? Altså, jeg bor jo i Indre By, så der er mega mange juleting. Så bare det der med, at man træder ud for døren, så kommer man helt vildt i julestemning. Og butikkerne er pyntet op. Nå, men det var altså det for vores lille, korte adventsafsnit her. Yes. I må meget gerne huske at skrive ned i kommentarerne, hvad jeres juletradition er. Eller eventuelt en yndlingsjulefilm eller sådan noget. Og så ses vi vel bare på næste søndag. Hej!